Ja, og så sidder jeg her med Lærke. Hvor gammel er du, Lærke? Jeg er 15. 15, okay. Og hvor kommer du fra? Jeg kommer også ud fra Aalborg. Ja. Hvad har du set mest frem til i dag? Jeg tænker lidt, det var det der med at være sammen med nogle mennesker igen. Og komme ud og være social. Ja. Og hvorfor har du valgt at deltage i LAN-praksis? Netop fordi, at det her med at være social med andre, det kan give en rigtig stor forandring og en rigtig, hvad kan man sige, god måde i hverdagen, altså sådan en god ting i hverdagen, ikke? Jo. Og fordi at det var hyggeligt, og så fordi det er computerspil. Ja. Er det fordi, du er interesseret i computerspil? Men som sådan spiller jeg ikke så meget, men jeg synes, det er rigtig hyggeligt, når jeg så gør. Ja. Hvad spiller du? Jeg spiller Minecraft. Er der flere spil, du spiller? Ikke rigtig, nej. En lille smule Roblox. Ja. Er det en dyr interesse? Ikke for mig. For andre kan jeg forestille mig, det er. Ja. Du er ikke sådan en, der køber dyr gameudstyr eller noget? Nej. Det kræver det synes jeg ikke, man behøver. Nej. Så man skal heller ikke have noget specielt udstyr for at spille Minecraft? Nej. Spiller du derhjemme, så spiller du så sammen med nogen, eller alene? Så spiller jeg sammen med min storebror, og måske nogle af mine klassekammerater. Okay. Og så vil jeg gerne høre, om du synes, vi skal have flere af sådan nogle sociale arrangementer i fremtiden? Det synes jeg ville være en rigtig god idé, ja. Fordi man får sådan et samvær med nogle mennesker. Ja, og det kan godt være andre ting end lige... Ja. Land og computer, ja. Mm. Også sådan som skovtur, eller ja. Okay. Helt klart. Ja. Jo, men er vi igennem det hele, så ja, så vil jeg sige tusind tak, fordi du deltog. Tak, fordi jeg måtte. Ja.